Det her er Gustav. Gustav han går i gymnasiet på Gammel Hellerup Gymnasie i 2. K. Gustav han har type 1 diabetes, og jeg har tænkt mig at finde ud af, hvordan han har det med det, og hvordan han klarer det i hverdagen. Yes, og mit første spørgsmål til Gustav er, hvornår fik du at vide, at du havde diabetes 1? Ja, det gjorde jeg, da jeg var 9 år gammel. Der havde jeg gået og haft det lidt skidt i en længere periode. Så tog mine forældre mig på hospitalet, hvor lægerne så fandt ud af, at mit blodsukker var på 13 millimol per liter, hvilket jo er ret højt. Ja, så konstaterede lægerne så, at jeg havde type 1 diabetes. Og grunden til, at du havde det så dårligt, da du var mindre, det var altså fordi, at dine betaceller som type 1-diabetiker er gået i stykker, og så derfor så hæmmes din insulinproduktion i kroppen. Og uden insulin kan glukosen ikke optages i cellerne. Og på grund af den store koncentrationsforskel i blodet i forhold til cellerne, så betyder det altså, at vandet det trækker sig ud af cellerne på grund af osmotiske grunde, og det er så derfor, at du føler dig dehydreret og træt og udmattet. Så du indsprøjter dig selv med insulin dagligt. Hvordan var det at vende sig til det? I starten så var mine forældre en rigtig stor del. De var rigtig meget med til at hjælpe mig med at huske at gøre det. Det var ikke noget, jeg selv ville huske, fordi det var en stor ændring. Men efterhånden så vender man sig til det, og det er noget nu, som bare er en del af min måltid, når jeg spiser. Så det er ikke noget, jeg kommer til at glemme. Og hvor mange gange om dagen gør du det? Som regel cirka 5 gange. Det er omkring. Ja, men der er faktisk også en langtidsvirkende behandling, som man kan få. Det handler nemlig om, at de her betaceller, de er gået i stykker hos en type 1-diabetiker. Det er altså en autoimmun reaktion, som foregår inde i kroppen, fordi kroppens immunforsvar går mod betacellerne. Noget, man så har tænkt på at gøre, det er, at man simpelthen kan indsætte nogle nye betaceller. Men der er meget diskussion om, hvorvidt det her det er muligt, fordi det nemlig er helt nye celler på kroppen, og så derfor vil immunforsvaret muligvis gå imod de her nye betaceller. Men hvad er omkostningerne så? Det er gratis, eftersom sygesikringen giver 100% tilskud til kanyler og sprøjter og sådan nogle insulin.